Nu kommer hestene fra BBU. Om et par minutter. Det her er en YouTube-kanal, jeg lige har lavet. Ja. Men det her det er BBU. Børns og ungdoms. Jeg kan det ikke. Bryggens børne- og ungdomsklub. Spil på BBUK. Du skal have gode pladser, Vibe. Nu kommer Aske. Aske er et fint kvalak. Så er der Lady. Molly. Og den sidste er Molly. Fordi Lotte, hun har ondt i benene. Som I kunne se i den video før. Det er det eneste træ, der skal ride i dag. Tænder, hvordan går det derovre? Tænder derovre, hun så filmer. Meget fin valak. Den hest og den sidste hest. Og så går vi ind på hvordan går det? Jeg sagde bare, at Aske var en valak, og Lady kan jeg ikke huske, hvad hedder. Og Molly er en hoppe. Så vi går over til Aske først. Så er der Askemus. Så er det bøjleren, der skal spændes. Men det kan ikke lige spænde den her. Om det kan du godt. Så trækker han jo maven mere med, så bruger du lige tiden på at spænde bøjler. Så er der Lady. Og til sidst er der Lotte. Nej, Molly. Det her er Molly. Molly. Og vi gik til filmer. Nå, hvor nuttet. Nå, så venter vi bare til de går i gang. Så er Lady. Og jeg går lige ind til Lotte. Så kan I se Lotte på den her video, fordi måske jeg ikke set den sidste. Måske ikke engang set den med sidde sig i bad. Det var den nuttede video. Hun vil sidde fra et bad af hendes far. Tis. Her er Lotte. Hun er lidt stresset, fordi hun er ikke vant til at være alene, og hun har ondt i benene. Hej, smukke. Det er som min ven sagde. Ja, hun går rundt i cirkel i stress. Det er sørgeligt, men det gør hun virkelig. Og hun er mega sød. Hun er bare en meget sød pige. Og det er ikke rigtigt. Men hun spiser normalt meget. Lige nu går hun bare i cirkler. Det er selvfølgelig på grund af stress. Og nu tisser hun ikke. Nej, jeg tror hun laver pumpepøller. Okay, filmer det. Hvorfor filmer du det? Det var sjovt. Du står og filmer med et Nej, okay, jeg filmer Lottes hoved. Hvis I hører plop-lyd, så er det ikke, fordi hun lige har lavet bum-bum. Okay, så kan vi vise jer Mollys navn og alder. Molly er 8 år gammel. Hun er en hoppe, og der er mange stjerner og balloner. Så går vi tilbage til Askes boks. Fik du lige lavet noget der? Ja, du gjorde. Aske. Der står bare Aske. Lige nu har jeg ikke en racenavn. Men her er en valak på en sidste side. Så tjerner går forbi her. Det der Strelet film. Det her er Lottes. Ladies. Alt de ting vi putter på hestene. Jeg ved ikke hvad det så er. Molly. Og til sidst Aske. Og det her. Molly Lotte snupse. Molly Lotte snupse. Og så mødes vi med Tiana igen. Right. Og så bare lidt højere op, så jeg kan se det. Det var så sødt. Tænder, det er så et rigtigt par. Ja, det var Lotte. Det var Lotte og mor. Nej, Lotte er Aske. Du skal sidde og filme der. Ja.
tror jeg heller ikke, det gør, men hvis det gør, så er det virkelig nederen. Jeg skal gå selv ud. Ja, det skal jeg også. Så går jeg alle andre steder end i Amagerfælden. Gris! Meget langt væk herfra. Nu kører Lady. Jeg går lige herned til mig til hegnet. Og står, så kan I se godt afstemt væk. Så kommer Askemand. Gris. Lady. Aske rydder fint. Okay. Så står Tjerna herovre helt alene. Hej. Han er gået på bæret. Hest. Nej, hvor er hun? Så går vi lige ind til Lotte igen. Gør jeg. Ikke nu. For lige at sige hej. Lotte, hun lagde sig faktisk ned på ridebanen, på grund af, hun havde så ondt i benene. Jeg tror ikke, du var der, det var jeg heller ikke. Hvad fanden er der galt med dig, Gren? Det er den første længste video, jeg har vist på sammen med Tjerna. Min vejsigt, vi har... Vi var 6 minutter. Var i en time. Ja, okay. En time. Okay. Det skal være helt stille. Jeg tager dig gilden. Nu. Hun har ondt i benene, og hun er meget stresset, og hun kan godt larme virkelig meget. Fordi hun lagde hun sig ned, altså jeg ved ikke hvornår det var, ikke? Hun lagde sig ned på ridebanen, var sådan helt tilfældigt, fordi hun har ondt i benene. Ja. Ja, jeg ved ikke hvem det var. Jeg ved, Jeanette så det. Ja, hun lige for så skreg, hun så svarede, nej, så sagde hun det der hestelyd, så svarede Aske. Det er ikke en hest op. Hej, smukke. Er det stressende at være henne alene? Det forstår jeg godt. Og hende. Jeg skal køre forbi dørkammen. Det er meget dårligt. Den er ikke spændt. Nogle regner det nu? Ja. Jeg håber, det er bare en lille time. Ja, det håber jeg også. Og det overstået går for 20 Ja, hun er på YouTube. Der kan man bare se. Okay, jeg pauser den lige. Så er vi tilbage. Undskyld, det tog et par sekunder at billede snart. Lottes. Okay, jeg går rundt og vise alle selv. Det her, det er Lottes. Det er en vest. Hun ikke har på det endnu. Okay, jeg viser lige pisken. Tjerna viser stand. Piller. Nå, men her er vores piske. Vi bruger dem ikke, gør vi? Tjerna, bruger vi nogensinde vores piske? Så har vi en fin blå en. Meget fin. Det her, det er fiske. Så har vi en meget grå grim en, som nok aldrig bliver brugt. Så har vi en rød hånd. Se, Tjerna, jeg har en hånd. En rød hånd. Den er meget sej. Det gør det. Og en glimrende lilla og en kæmpe hæk. Skema. Vi skal have sugerød, håndfuld lucerne. Lucerne er det der. Og det her det er deres mad, som er sådan. Okay, jeg starter her hos Lotte. Her er der en børste. Den er lavet af plastik, og den er blå. Den bruges sådan her. Og det er det balsam. Det er jo meget lidt, ikke? Det her er en, man bruger sådan her, eller sådan her, og presser meget hårdt med den. Den er lidt glimmer, men det er sejt. Her, den er meget interessant, fordi det her, det er noget, de får for at gøre deres hår stærkere. Det er helt sort, og det dufter af kris, så det er meget sejt. Så er der en stivbørste, nej, det er en blødbørste. Den bruges også sådan som de andre børster. Selvfølgelig. Der er en til plastikbørste i rød. Så er der en stivbørste. Den bruges på samme måde, men ikke på benene, som de andre ikke gør. Kun blødbørsten.
Hej Nico. Så har vi en ting, man rejser hår med. Den er blå. I det her tilfælde står man med numsen til. Det er hestens hoved, det der. Og så rejser man hår, når vasker. Det ved jeg godt. Så er det late. Det er det samme i hver. Så har vi en børste. Men jeg har lækkert i hånden. Nå, men det er en hårbørste. Mange mennesker har den her, men det er til heste. Så er der glimmer. Glimmeret, det bruger vi til alting. Håret, halen, pelsen. Og så er der balsam. Balsam er brugt til ligesom menneskebalsam til håret. Så har vi dem her, de hænder der, det er til når vi skal have trækker, hvis nogen skal. Det her, der er et par elastikker, de er lidt af. Sådan. Så er der selvfølgelig deres gear. Lotte har sit grim på, men de har... men det er ikke deres. Det her er deres grimer. Det er en dejlig varm grim og en lilla tind. Og selvfølgelig kan vi vise af, at der er sadler herovre. I kan prøve at se deres sadler, når de rider. Fin lilla, ligesom sadler. Ham blå sadel. Og Lady ham pink. Men Lottes, den er rød, tror jeg. Er det ikke rigtig, Lotte, på det? Din er rød. Hun er meget stille. Okay, vi skal bare lige inde i boksen først. At Lotte sadel. Den er ud af materialer, tror jeg. Med fint syet og hendes skrive.